anh Kiều. Rồi, chú này to này. Chào có tay. Theo. Bạn biết đi. Ấy cái bùi sách Og Jesus Kristus gik sådan til. Hans mor Maria var forlovet med Josef. Men før de havde været sammen, viste det sig, at hun blev barn på Helligånden. Hendes fødte var ret sindig og ønskede ikke at bringe hende i vandry, men besluttede at skille sig fra hende i al stilhed. Mens han tænkte på det, viste Herrens engel sig for ham drøm og sagde: Davids søn, vær ikke bange for at tage Maria til dig som hustru, for det barn, du venter, er undfanget ved Helligånden. Du skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus, for han skal frelse sit folk fra deres synder. Alt dette skete, for at det skulle opfyldes, som Herren har talt i profeten, der siger: Se, jomfruen skal blive barn med barn og føde en søn, og de skal give ham navnet Immanuel. Det betyder Gud med os. Da Josef var vågnet op af søvnen, gjorde han, som Herrens engel havde befalet ham, og tog hende til sig som sin hustru. Men han lå ikke med hende, før hun havde født sin søn, og han gav ham navnet Jesus. Oh ja! Så cái khúc cuối cùng là không có ở trong kịch bản. Quá hay, quá tuyệt vời. Các em hoàn toàn không có tận trước tới hôm nay và rất là tuyệt vời. Vâng, mời nó về đây này. Và câu chuyện Giáng sinh sẽ được kế tiếp với các thiên thần và hài đồng. Mời nhau kế tiếp của chị Jack và Jack. Okay.
Slå lige på den. Yes. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Jeg vil have folketælling. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statsholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra Nazareth i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, fordi han var af Davids hus og slægt. For at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn. Og hun svøbte ham og lagde i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede over dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem: Frygt ikke, frelseren er født. I skal finde ham i en stald i Bethlehem. Og de kiggede på hinanden. Lad os tage til Bethlehem. Ja, ja. Med på. De skyndte sig derhen og fandt Maria og Josef sammen med barnet, som lå i krybben. Da de havde set det, fortalte de, hvad der var blevet sagt til dem om dette barn, og alle, der hørte det, undrede sig over, hvad hyrderne fortalte dem. Men Maria gemte disse ord i sit hjerte og grundede over dem. Så vendte hyrderne tilbage og priste og lovede Gud for alt, hvad de havde hørt og set. Sådan og hvad blev sagt til dem. Da 8 dage var gået, og han skulle omskæres, fik han navnet Jesus, som han blev kaldt af englen, før han blev undfanget i moders liv. Han hedder Jesus.